Nå, Simon, Ja. du har i dag kreeret denne fantastiske juledekoration. Vil du ikke lige fortælle os lidt om kreationen? Jo. Lige vise os rundt, havde jeg sagt. Det kan jeg godt. Altså, jeg har jo taget alt det gode fra naturen. Lidt gran og lidt bær, for eksempel. Og så har jeg taget hvide bær og røde bær, for ligesom at repræsentere det danske flag, ikke? Og nissen for at repræsentere julen. Det er jo meget naturligt, som også er rød og hvid, som nisser er. Og jamen, jeg har altså mos fra jorden, gran fra luften. Ikke noget fra vandet, men det skal ikke være en våd dekoration, så det er svært at brænde. Ja. Så hvis jeg zoomer lige lidt ind, så kan du lige køre dyret rundt. Er du klar? Ja. Jeg ved ikke, altså det er spændende at komme over, så er det så stiller kæben sig bare fast, og så er det maven, hvor det siger, at hun bliver nødt til at udføre. Ja, og vi siger tak. Det kan godt være,